Nej, fordi så kan man ikke se filmen. Ja, hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Undskyld, hvis jeg lige hurtigt kommer lidt rystelser i starten. Så er det lige fordi, vi lige hurtigt skal have sat min telefon i orden. Så det er lidt derfor. Så I kan se begge mål helt. Sådan. Så ja, så jeg håber også, I vil huske at like og subscribe. Fordi det her, det tager fucking lang tid at lave. Fordi ja, det er rimelig hårdt. Ja. Jeg hedder så Tom. Er det min ven, Vil. Og hvis det larmer lidt, så er det fordi vi er lige ude til motorvej, og vi er lige ved en togstation. Så jeg håber... En rangeringsskov. Ja, vi er lige ved en skov. I kan ikke høre, hvad vi siger, men vi prøver at lægge stemmer ind over. Ja. Det kan godt være, at det ikke bliver så godt. Det er vores første video. Eller Men lad os komme i gang, så vi kommer Eller vores første redigering. Eller rettere sagt vores første redigering-video, hvor vi skal prøve at redigere. Kommer du? Så jeg håber, det bliver godt. Kommer du? Ja, jeg kommer nu. Slap af. Hvem starter med Husk. bolden? Nej. Husk at slå klokken til og subscribe og like. Nej, like og subscribe, så slå den til og den like. Fordi vi vil. Nej, jeg har noget vigtigt at sige, i stedet for det, han sagde. Prøv at høre her. Husk, og så skriv i kommentarfeltet, hvad vil I se. Om I vil se mere af det her, eller hvad I vil se. Og hvordan skal vi sige det? Hvordan skal vi sige? Hvis I, like og subscribe. hvis I har lyst, må I meget gerne subscribe. Så får vi en meget bedre dag. Vi prøver at lægge video ud rimelig ofte. Ja. Så lad os gå i gang, så vi ikke ødelægger os tid. Der kommer også nogle gange shorts-videoer. Og hvis nogen af jer ikke ved, hvad shorts-videoer er, så er det ligesom sådan nogle videoer på TikTok. Men bare inde på YouTube, hvor man også kan slå dem op. Eller Instagram. Eller Instagram, som Eller Snapchat. Ja, eller Snapchat. Eller Facebook. Og i morgen. Kom, lad os starte kampen. Værsgo. Det her er mit mål. Det deroppe er hans mål. Come on!
grafikken ikke er så god? Jeg har også sagt. Har du sagt det? Jeg har sagt til det var vores. Det var ikke vores. Jeg rettede dig lige. Det er ikke vores første video. Men det er første gang, vi skal prøve at redigere en video. Så det kan godt være lidt med mikrofon. Ja, og hvis grafikken er lidt lort, så er det fordi, at vi filmer på en telefon. Så ja. Men Thomas, vi skal da snart købe den der til mave med telefonen jo. Jo, fordi så kan vi stadig løbe med den. Hvor meget var den? Den kostede 99. Ja, det tror jeg. Jeg kan lige tjekke på min iPad. Nej, vi skal ikke spille vores seers tid. Okay. Og PS, der er indkast til mig. Ja, der er indkast til Thomas, hvis I ikke lige kunne. Tom. Det er Tom!
er slut. Ja, kampen endte. 2-1 til Thomas. Nu for mig. Ja, fedt nok, jeg har lige fundet en trækniv her. 204 kilo. Ja. Men nu vil vi ikke trække jeres tid længere. Så nu vil vi fortælle, hvad for nogle fodboldstøvler vi bruger, som de hedder. Hvis der er nogen af jer, der er sig interesseret i, hvad for nogle Adidas. bruger. Selvfølgelig. Ja. Ja, og hvis I synes, vi ligner hinanden meget, så er det fordi vi på en måde brødre. Ja, på en måde. Hvad med dine fodboldsko, Fingen? Jeg bruger jo så Nike. Der står på den anden side, hvad for en generation der er. T90. Hvor jeg og det er Nike, de har okay godt greb. Når man står på mål, der har de også okay, men de er også gode, når man spiller. Hvordan var det, da du prøvede mine? Ja, de var også gode. Ved nogen kunne du bedst lide? Det er sgu svært. Miner ekstra dutter foran. Prøv at vise din. Det kan I godt se. Det er fordi min er lidt en nyere generation. Og Adidas laver også bedre greb. Men den her har også fint nok greb. Og ja, hvis I undrer jer over, hvorfor vi sidder udenfor med halvdårligt vejr, så er det fordi, da vi optagede en video i går, og der var varmt hos os. Så brændte telefonen næsten sammen. Ja, der var vi ved at brænde kunne sammen. desværre ikke lægge den op, Nå. fordi det er lidt akavet at starte en video, uden at sige Hej og farvel. ja, det er sådan lidt dumt. Og så havde den også, havde den også en rimelig sjov slutning. Så nu vil vi egentlig ikke trække mere af jeres tid. Så Peace. vi ses derude. Farvel.